Hej. Ja, vi er nye her på YouTube. Nu siger jeg vi. Det er fordi, der er 2 andre drenge. Ham den ene, han er lige taget hjem. Han har også en video på hans kamera, men vi ved ikke helt om, hvordan man får det over. Nå. Vi er nye her på YouTube. Vi er 3. De 2 andre, de har ikke lige nu. Den ene er til håndbold, den anden er hjemme og spise. Ja. Der er lidt info om, det her det er kun information om vores kanal. Vores kanal kommer nok mest til at handle om... hvad kommer den til at handle om? Den kommer nok mest til at handle om lidt skating, Ask Me's, vlogs, og en hel masse andet. Men I kan også skrive ned i kommentaren, om der er ting, vi skal lave i vores videoer. Ja, det var egentlig bare det. Eller det var egentlig ikke bare det. Det kan være, at vi tager på nogle ture i Tivoli og sådan noget. Men det er jo også vlogs. Så ja. Yeah. Jeg håber, I subscriber. Vi ses. Lige 2 sekunder. Vi er... Ja, der er jo også 3. Mit navn er Thomas. I skulle lige vide det. Mit navn er Thomas. Thomas Falk, hvis I nogen skulle vide det. Ja, vi ender med at skrive vores Facebook og Instagram og Snapchat i et eller andet sted, enten i beskrivelsen af den her video eller noget. Og de 2 andres navn, der er Benjamin, han er sådan en lille en. Og så er der en, der hedder Klaas. Benjamin, han er sådan en rigtig skaterdreng, og ja. Så er der lidt om Klaas, han er... Hvad skal man sige? Han er også en skaterdreng, men han går til håndbold. Så det er nok mest bare mig og Benjamin, I ser i vores videoer. Så, men I må ikke husk at subscribe, når det er I så har set vores videoer. Hej hej.